I hørte sidste gang om Nielses sværm, og hvordan den vendte tilbage til stedet efter et lille stykke tid. Da jeg er sikker på, at det ikke bliver den eneste sværm i foreningen, synes jeg, vi skal kigge lidt på, hvordan det efterfølgende er gået. Nils og jeg gik familien igennem en uge efter sværmningen, hvor Nils og Lene i forbindelse med sværmningen havde fjernet alle dronningeceller. Og hvordan så det så ud efter en uge? Kan I huske fra sidste gang, hvordan der var tre forskellige typer af dronningeceller? Sværmceller, nødceller og skifteceller. Sværmcellerne er, når bierne velovervejet har besluttet at lave nye dronninger. Det kan være, fordi de føler et overskud og vil dele familien, eller fordi dronningen er blevet for utilregnelig, for eksempel hun er blevet for gammel. Så bygger de dronningeceller langs den nederste kant af oftest andet magasin, og gerne en 5-10 stykker. Nødceller er, fordi familien er i akutte problemer. Dronningen er forsvundet, død, der er virkelig krise i familien, og bierne føler ikke, de har tid til at forberede dronningeceller og vente på, at en dronning skal komme forbi og lægge et befrugtet æg. Så de vælger i stedet at tage en af de tilstedeværende arbejderbielarver, så ung som muligt, og så begynder de at fodre den, så den kan blive til en dronning. Det vil sige, at dronningecellerne vil ofte komme til at være midt på tavlen inde i yngleleje. Det er en nødcelle. Og endelig var der skiftecellen. Her er det forberedt, at dronningen skal skiftes, for eksempel fordi hun er for gammel eller for dårlig parret, og hendes sædbeholder er ved at være tømt. Her vil det ofte være en enkelt eller to dronningceller ude i en af siderne af yngletavlen. På billedet ses, hvad vi fandt hos Nils. Dette er nødceller. Vi fandt også hans dronning. Og I kan se den her. Det er en vingeklippet dronning. I kan se, at den venstre vinge er lidt kortere end den højre. Derfor kan hun ikke flyve, og derfor kunne hun ikke sværme. Og det var selvfølgelig fint, for så mistede Nils jo ikke en dronning. Men, som I altså kunne forstå, så ændrede det jo ikke på det forhold, at familien er i sværmtilstand stadigvæk. Fordi årsagen til sværmtilstanden, den er der jo stadig. Dronningen er for gammel. Eller der er for mange bier i stadet. Eller balancen mellem yngel og ammelbier er for skudt, så der er for mange ammebier. Derfor kunne vi igen en uge senere finde endnu 10 dronningeceller. Så hvad skulle vi gøre? Vi kunne se, at sværmtilstanden den var stadig i familien. Vi var nødt til at gøre noget. Vi lavede en fejesværm. Det vil sige, man tager alle tavlerne op og fejrer bierne og dronningen ned i et nyt magasin med friske vogtavler. Så flytter man stadig hen til en anden plads. Det gamle stade får lov til at blive, hvor det hele tiden har været, sammen med yngeltavlerne. Og vi efterlod én dronningecelle i familien. Nu vil der ske det, at i det nye stade med den gamle dronning og alle bierne, der vil trækbierne, når de ryger ud af flyvesprækken, så vil de vende tilbage til det gamle stade og befolke det. Det vil sige, nu er der i det nye stade bare en dronning og nogle unge bier, og hun vil hurtigt gå ud af sværmtilstanden og begynde at lægge æg. I det gamle stade vil alle trækbierne vende tilbage. Den nye dronning vil blive klækket, blive gjort færdig til parringsudflugt, blive parret og begynde at lægge æg. Dette er en chokkur, der vil få familien til at gå ud af sværmtilstanden. Når vi siger sværmtid, så må vi jo også lige tænke på, hvordan er det, vi skal gøre, hvis der afgår en sværm, eller vi får at vide, at der er en sværm, som vi gerne vil fange. Hvis sværmen sidder meget ubekvemt, så lad den være, den går sandsynligvis til. Men hvis den sidder, så den er let at tage, det vil sige på en gren i en passende højde, så tag den, så har du pludselig fået en ny familie. For at vide, at der er en sværm, så skal du være lidt hurtig. Du skal tænke på, sværmen har sat sig i nærheden af
den familie, hvorfra den er udgået, og nu er der bare spejderbier, der flyver rundt for at finde ud af, hvor der er et hult træ, de kan sætte sig i. Så snart de har fået overbevist hinanden om, hvor det er, de skal bo permanent, så flyver de, og næste gang kan det være meget sværere at få fanget sværmen ind. Det vil sige, får du at vide, eller ser du en sværm, så skal du tage en papkasse, en halmkube eller et magasin, og så klipper du den gren af, hvor sværmen sidder på, eller ryster grenen kraftigt, så sværmen falder ned i din kasse. Sidst på eftermiddagen eller hen under aftenen, tager du så et magasin, fylder det med friske vokstavler, og så slår du kassen med bier ud foran stadet. Bierne vil blive tiltrukket af duften af den friske voks, og vil begynde at gå ind i magasinet. Måske er du så heldig, at du ser dronningen, der går ind, og når først dronningen er gået ind, så går det rigtig hurtigt med de resterende bier. Det kan tage en halv time, måske en time, inden alle bierne er kommet ind. Sådan ser det ud, når sværmen er på vej ind. Du vil se, nogle gange så kravler bierne forbi flyvespalten og op af kassen, så må du feje dem ned igen eller give dem lidt røg og forsøge at guide dem ind i magasinet. Man skal også sige, at en sværm skal du ikke være bange for, at den stikker dig. Det gør den sandsynligvis ikke. Bierne har honningmaven fuld af honning og er ikke særlig stikkelystne. De er bare lystne på at finde et sted at bo og komme i gang med at få etableret en ny familie. En sværmfamilie vil jo ofte være sund og rask, men den vil have varroamidlet med sig fra den gamle familie. Derfor bør man oxalsyrebehandle familien, når den er begyndt at bygge, og inden at den har fået forseglet yngel.